Las Palmas træner Paco James mener, klubben burde fyre ham og skifte alle spillere ud, hvis de havde ressourcerne til det. Paco James blev i slutningen af december hyret til at redde Las Palmas fra degradering i La Liga, men indtil videre er projektet ikke helt på skinner. Holdet er uden sejr i 6 kampe efter 2-0 nederlaget hjemme mod Villarreal søndag. En indsats, der efter cheftræner Paco James mening lader meget tilbage at ønske, jeg må forsøge at overbevise mig selv om, at det bare var en meget dårlig dag. Men det må ikke ske igen, for så er vi færdige. Jeg anerkender, at Villarreal er Villarreal, men der var enorm forskel på tempoet på de to hold. Vi gjorde intet rigtigt. Vi kunne ikke engang holde fast i bolden et halvt sekund, siger James ifølge Football España.net og sender en opfordring til klubledelsen. Hvis klubben havde pengene og tiden, burde de skifte alle ud med mig som den første. De burde hente 24 nye ansigter. Vi leverede ikke med en mirakelkur. Hvis det er nødvendigt at hente 8 spillere fra B-holdet op, så gør jeg det. Selvom det vil være synd for dem, da de har spillet mange kampe. Las Palmas gæster lørdag Deportivo i et nøgleopgør i bunden af La Liga, hvor James tropper lige nu har 4 point op til redning.